Hej! I dag skal vi kigge lidt på Bethlehemstjernerne, som er 79-303 og 79-304 fra Dan Dice. Som I kan se, så kommer den i to forskellige størrelser. Der er en stor, og der er en lille. Og størrelsesforskelsmæssigt, så kan I måske fornemme det her. Det her det er skåret med nogle af de store, eller nogle af den lille og den store. Men alt afhængig af, hvordan I ligesom sætter dem sammen med spidserne her, så får stjernen altså forskellige størrelser. Så som I kan se, nu pakker jeg lige den lille væk her. Fordi jeg tænker, det er nemmere at se på den store her. Så kommer den ligesom i 3 dele, og det er forskellige længder. Selve den nederste del hernede, der er markeret med et lille kryds. Det er den, man ligesom limer sammen herinde. De er samme størrelse på alle 3, så afhængig af hvilke længde spidser I vælger, så påvirker det størrelsen på stjernen. Og så er der de her fine stjerner, man kan bruge til at sætte ind på midten. Der kan I selvfølgelig også vælge at sætte noget andet, hvis I hellere vil det. Godt. De er også søde som pynt på almindelige kort, vil jeg sige. Godt. Men som sagt, når man skærer ud, så skal man bruge 8 dele til den ene side, og 8 dele til den anden side. Og det kan man så blande imellem de forskellige slags spidser. Som I kan se her, så har jeg mellemspidser og korte spidser. I den her, bare hver anden, får man ligesom den slags stjerne. Det her det er alle sammen den samme slags størrelse spidser, men det er, i den lille, så er det mellemlængden. Og her har vi blandet de 3 forskellige størrelser, så man ligesom har 4 af de små, 3 af de mellem og 1 af de lange. Det kan man fuldstændig blande, som man vil. Jeg tænker, den stjerne, vi laver i dag. Jeg kan måske give nogle mål på nogle af dem her. Den store stjerne her, den er cirka 8,5 ind til midten, så det er jo cirka 17 cm i højden. Og de små stjerner her, hvis I tager dem, der har på den der led der, så er den cirka 13 cm gange 11 cm. Men som sagt, målene varierer alt efter, hvilke spidser I vælger at sætte sammen. Jeg tænker, den vi vælger at lave i dag, der har jeg snydt lidt og foldet nogle gange i forvejen. Fordi når den kommer ud her, når den ligesom bliver skåret ud, så har vi 3 foldlinjer, og så har vi altså den ene ende markeret med et lille kryds her. Og det lille kryds, det er den ende, vi skal have limet dem sammen. Sådan rundt i spidserne her. Sådan så det er nemt at se, hvad for nogle der er, den skal limes. Men vi skal altså bare have foldet de her foldlinjer. De her, de skal foldes den ene vej der. Så den skal foldes bagud. Bagside mod bagside, om man vil. Den her, den skal foldes fremad. Så forside mod forside. Sådan der. Og midterstykket her skal være bagside mod bagside. Eller bagud. Alt efter hvad man vil. Den vi laver i dag er lavet af 250 grams karton. Den jeg har her, det er 125 grams Majestic papir. Så de kan altså godt laves i lidt forskellige materialer. Hvis I bruger kraftig karton, ligesom jeg gør her, så er det altså bare ekstremt vigtigt, at man får forstærket de der foldlinjer, så man får nogle pæne streger. Sådan der. Fordi jeg har fået foldet dem her bagud på de andre her, så folder vi dem fremad. Se, jeg har til den stjerne, vi skal lave i dag, har jeg valgt, at vi skal bruge 2 mellemstykker, 2 lange stykker og 4 små stykker til hver sin side af stjernen. Så det vil sige i alt 4 mellem, 4 lange og 8 af de korte. Sådan. Godt. For jeg er sikker på, at jeg får den limet rigtigt sammen, så lægger vi den lige op. Så hvis vi siger, at vi har den store heroppe i toppen, så skal vi have en lille på hver side af den. Vi har den anden store hernede i bunden, og en
lille på hver sin side af den. Så har vi mellem herinde midt i. Og sådan der. Så skulle det altså gerne passe med, at alle vores sådan små flapper med vores krydser i, de ligger klar til, at man kan lime dem til den der ved siden af. Jeg kan godt lide at lime dem sammen i et par. Den lim, jeg bruger her, det er vores Collall Tacky Glue, som jeg bare har hældt over på sådan en lille fin bøtte her. Den kommer i 2 forskellige sådan størrelser. Den lille størrelse her kommer, hvor der er sådan forholdsvis fin spids på der, og så har den en bred ende ned den anden ende her. Jeg har købt den, hvor der er en større bøtte, og bare fyldt den over i sådan en lille limflaske her. Godt. For at lime dem sammen, så kommer vi bare lige på flappen her. Det er altså flappen med de her små krydser. Sådan. Så tager vi det næste stykke, der ligger ved siden af, og limer den ind til. Det vi er opmærksom på det her, det er, at vi ikke får limet ind over flappen der. Hvis det hjælper jer, så kan I ligesom folde den her, og lægge den op til. Så skulle den gerne helt ind til kanten her, men ikke gå henover. Og ellers så sigter vi efter, at den gerne skulle ramme herop og hernede i spidsen. Godt. Som sagt, jeg kan godt lide at lime dem sammen i et par. Så vi går bare med ud her. Og limer de næste dele. Sådan der. Som I kan se, så lægger jeg på plads igen, så jeg ved, at jeg kan følge med, at jeg ikke får limet de forkerte sider sammen. Sådan. Sådan der. Godt. Så skal vi igen bare have limet sammen. Og det skal vi sådan set have gjort hele vejen rundt. Sådan der. Sådan der. I kan se, jeg tjekker lige, at den folder fint der. Godt. Og vi skal også bare lige med de sidste dele sammen her. Jeg limer den ene flap her. Fordi det, vi kommer til at se, det er, at de faktisk overlapper hinanden her. Fordi der er for meget plads, eller hvad skal man sige, til at der er plads, den kan ligge fladt. Og det er jo fordi, vi gerne vil have, at det ligesom får lidt højde på midten her. Så sådan der. Så kan I se, så ligger den her altså over det andet stykke herover. Så det vi skal, det er, at vi skal sørge for, at de her, de ligesom bukker, sådan som vi gerne vil have dem. Sådan. Fordi så kan vi tage og lime dem her sammen her. Godt. Så det er bare at fortsætte hele vejen rundt og lime. Sådan der. Så kan I se, hvis jeg prøver på at gøre den flad nu, så vil den altså ikke samarbejde, fordi der ligesom er for meget papir. Sådan der. Så som I kan se, nu vil den altså ikke ligge flad længere. Man kan selvfølgelig godt mase den op, men den vil altså ikke være sådan, så man kan få hele stjernen flad. Godt. For I ikke skal sidde og se mig lige med
det andet stykke sammen. Så har jeg lavet tv-køkken og har lige med den sammen på forhånd. Så vi skal have samlet 2 af dem her. Godt. Fordi så skal vi bruge de andre flapper her. Jeg får dem lige foldet en lille smule ud. Så det er nemmere at få dem til at holde fast. Nogle af jer vil måske synes, det er nemmere at bruge en limpistol til den her del her. Det styrer I selv. Jeg kan godt lide, at man lige har lidt mere tid til at rykke rundt på dem med tacky glue. Godt. Vi vælger bare en spids at starte med. Jeg kan godt lide at starte med nogle af de lange. Så har jeg nemlig noget at holde ved. Vi kommer lige så langt ud mod spidsen herude, så vi nu kan komme til. Sådan der. Og vi kommer også lige på den anden herover. På den anden stjerne. Altså den spids, der passer sammen med. Fordi skal vi have lagt dem oven på hinanden. Og vi får spidserne herop til at passe sammen. Sådan der. Og der kan jeg så ligesom holde fast i den. Og trykke den ned. På de første par stykker her kan man altså godt trykke stjernen flad, så man får den til at sidde rigtig godt der. Og sådan, så det passer i begge sider. Godt. Og så trykker vi bare lidt på siden her, for at få den til at blive 3D igen. Jeg foretrækker bare at gå rundt, eller ligesom tage den her, tage de to, og så slutte af med den sidste lange, eller hvad I nu har valgt, og det skal være modsatte side. Men det finder I ud af selv, hvad der er nemmest for jer. Det er bare vigtigt, at vi i hver spids limer begge flapper på samme tid. Sådan. Og igen, jeg sørger for, at spidsen er på plads, og at de små hakker hernede kommer på plads. Sådan der. Godt. Og så fortsætter jeg bare rundt. Vi kommer lige på begge flapper. Sådan der. Hvis du gerne vil have en snor i, så kan det være en god idé at ligesom få trukket snoren i nu, inden den er helt lukket, så du kan få en nål eller hæklenål, eller hvad du nu vil, igennem spidsen. Nogle gange vil I måske, hvis det er en tyk snor, skulle klippe lidt af spidsen her, for at få plads til den. Det må I selv styre. Hvis I klipper noget af, så kan man sætte en lille perle på snoren, til ligesom at dække, at der er blevet klippet en lille smule af. Sådan der. I kan også lave en hel girlande ved at trække dem på en lang snor, hvis I vil det. Men så fortsætter vi ellers bare rundt her. Så bare stille og roligt en spids ad gangen. Hvis I har det bedre med at lade den ligge og tørre imellem, så kan vi være i gang med flere stjerner på én gang, sådan så det lige får god tid til at tørre. Grunden til, at jeg ligesom foldede de her flapper lidt op, inden jeg begyndte at lime, det var for at være sikker på, at den kom over og rørte kanten herover i den anden side. Fordi hvis den er helt flad, så kan det godt være, at man skal trykke lidt mere til, end hvis den står en lille smule op. Sådan. Som I kan se, så kan jeg altså trykke på spidserne på hver af stjernerne, for at sørge for, at den bliver limet derude. Godt. Igen, inden du får lukket hele af, hvis du skal have en snor i, så gør det, mens du stadig kan komme til derinde.
Fordi det er noget nemmere at få den i, mens den er limet, end at vi skulle sidde og få en snor ind igennem den her. Vi kommer til at bruge nogle ophæng, så det kommer i efter det hele er limet. Godt. Ja. Efterhånden, som du kommer rundt, så vil du også mærke, at den ligesom bliver mere og mere 3D, og derfor nogle gange skal holdes lidt mere på plads. Og måske trykkes lidt sammen i nogle af de andre spidser. Igen, jeg sørger lige for, at mine små flapper her, de står en lille smule op. Sådan. Sådan der, og lige på. Hvis jeg har behov for, fordi jeres lim ikke tørrer helt så hurtigt, så kan man sætte små klemmer på spidserne herude lige så forsigtigt. Sådan der. Igen, den sidste her. Får du lige flappen en lille smule ud. Sådan der. Og så kommer vi lige på. Og trykker den så. Sådan der. Som I kan se på stjernen, så er der altså et lille hul hernede. Hvis det ikke gør nogen noget, så kan man jo sagtens hænge op sådan her. Jeg kan godt lide at bruge de her små stjerner og komme på. Sådan her. Sådan der. For at de ikke lige sidder og falder af, så tager vi lige min limstol og gør klar. Imens kan jeg vise jer ophænget. Ophænget, der bruger jeg de samme ophæng, som jeg bruger til julekugler og så videre. Der består den ligesom af 2 dele, når man køber dem. Der er det her sådan ligesom nøglehulsformede metalwire. Og så får man normalvis sådan nogle perlekapper med her, til man kan bruge til at komme på. Fordi der ligesom ikke er plads til perlekappen sidder heroppe, så har jeg kommet en lille perle på i stedet for. Det er bare sådan en lille voksperle. Og der skal man simpelthen bare klemme de her ben sammen, ind igennem hullet på perlen, og sådan der. Hvis man gerne vil have den lige støtter en lille smule mere, så skal man også lige forsigtigt sætte en negl på her under perlen, og bukke lidt til benene, så det bliver en lille smule bredere. Pas på, at den ikke bliver for bred, fordi der skal jo stadigvæk være plads til den inde i de her stjerneben her. Men den skal også gerne have trækkraft nok til, at den ikke bare falder ud. Godt. Så for at få den i, der kan du enten klippe lidt af spidsen her, eller du kan ligesom, sådan så du kan få den klemt ned i et lidt større hul, eller du kan bare klemme den sammen og komme den ind i hullet her. Ups, hvis jeg kan se at komme til. Så jeg tager bare mellem spidserne der. Ups. Og lige så forsigtigt burde jeg kunne mase den ned i. Sådan der. Skulle den gerne sætte sig i spænd, sådan så at den ikke bare sådan lige rører ud. Ja. Og I kunne sagtens bruge taggeglueen til at sætte dem her på også. Men jeg har ligesom skåret den stjerne ud, der nu passer til den her type stjerne. Så det er med 2 langspidser og 2 korte.
Og så kommer vi bare lidt, hvis den vil. Det vil den ikke i dag. Vi bruger bare den her. Sådan, rundt om hullet her. Og den her på. Det er jo så meget passende, at man kan få den til at passe med, at de korte arme på den lille stjerne passer ud langs foldlinjen der. Og det samme på den store. Sådan der. Og det vil du så bare gentage på den anden side. Men det var Bethlehemstjernerne. Der var nogle eksempler med nogle af de store. Og med den lille. Sådan der. God fornøjelse med det derude. Hej!